Hej, mit navn er Jens Kram. Jeg er fysioterapeut og osteopat, og jeg har speciale i bækkenet, og det er det primære, som jeg ser til dagligt. Derfor har jeg lavet lidt bækken til, hvor vi kommer ind på lidt forskellige ting, årsager til, at man kan have problemer og smerter i bækkenet, osv. Jeg starter lige med at give sådan lidt generelt i dag om, hvad bækkenet er, hvad det laver i vores krop, hvorfor vi har det, og hvordan det fungerer. Hvis vi starter med at se på bækkenet, så er det så har det både en biomekanisk funktion, og det har en beskyttelsesfunktion. Den biomekaniske funktion er, at det fungerer som fundament for vores ryg, simpelthen startplade for vores ryg, og samtidig er det motor for vores ben, fordi vores hoftemuskler og vores benmuskler alle sammen stammer op fra bækkenet af. Så det skal altså både kunne bevæge benene som motorer for benene, men også være fundament for ryggen. Derover har det en beskyttelsesfunktion. Så inde i bækkenet ligger vores blære, livmor og endetarm, og det beskytter bækkenet som sådan en bækkenring. Og derover også, når man bliver gravid, så de første 14 uger beskytter bækkenet fosteret, indtil livmoren begynder at vokse sig længere op over bækkenet. Så det er de primære funktioner. Det man ellers skal forstå ved bækkenet, det er, at der er ret mange ting, der spiller ind på det. Fordi vi både har muskler fra ben forside og bagside, muskler fra hele ryggen, der hæfter på det. Samtidig med, at vi også har et organsystem, der ligger inde i bækkenet og sidder fast på vores bækkenknogler, så er der ret mange ting, der kan have et stort indspil på vores bækken. Og derfor, når vi undersøger bækkenet og kigger på bækkenet og finder ud af, hvor problemerne opstår, så bliver vi nødt til at kigge på kroppen som en helhed og undersøge kroppen som en helhed. Så det kommer jeg meget mere ind på i min lille bækkenserie her. Så jeg håber, I vil se med næste gang, når vi går en lille smule dybere ned i de forskellige problemstillinger, der kan være omkring bækkenet. Tak for det.